Et værksted på Høje Plads vil også gøre, at det føles som et mere etableret og sådan lidt mere hjemligt sted. At der for eksempel også kan være til noget førstehjælp og sådan noget derinde, så man ligesom har flere ressourcer at trække fra, når man er på Høje Plads. Og så familier kan se, at det er et lidt mere eget sted. Altså at vi kan tage ejerskab over pladsen og gøre det tryggere og sikrere. Og så er det også vil være et rigtig godt sted at få folk til at starte deres projekter eller få idéer til nye projekter, fordi at et værksted kunne hjælpe med de der ting, og man kunne have et sted at planlægge ting eller save eller whatever man nu skal gøre i et værksted. Men jeg tror, det vil være en rigtig god addition til, at folk også tror på, at de kan skabe flere projekter heroppe. Om man kan, alle vores pavilloner, og der kan være ting til, når vi laver høje parker, når vi laver arrangementer, og alle de der ting kan man også store i et værksted, og det tror jeg bare vil være en rigtig god idé. Høje Plads er et fantastisk sted at være. Der er virkelig mange ressourcer, man kan få heroppe, men vi mangler lidt et sted, hvor at alle kan låne ting, så der er plads til alle her. Et værksted vil gøre det rigtig, rigtig godt, fordi det, som vi har nu, som er et skur, som er mukken, det fungerer sgu ikke helt. Hvis vi så kunne have skateboards og løbehjul og vand herinde, så ville det kunne gøre, at alle fra hele Næstved, både børn og voksne, ville kunne komme og låne de her redskaber til. Hvis nu de fx ikke har det derhjemme, og lige en dag har lyst til at tænke, jeg har lyst til at stå på skateboard i dag, så kan der være bolde, så det kan blive sådan et fællesskab om, at alle kan spille basket sammen. Vi har en skøn basketbane, men der mangler lidt det der ting, man kan låne af hinanden. Så det vil bare gøre det hele meget federe og mere åbent for alle, fordi det er jo et fantastisk sted at være. Et værksted på Høje kunne være mega nice, så det vil være med til at kunne vedligeholde Høje, og på grund af al den frivillige kraft, der bliver lagt i det, og så kunne man gå ind og hente nogle spil og spille det her på græsplænen, så der kunne være flere sjove ting at lave, og det ville tiltrække folk.